Der skete noget i 2019. Ja. Hvad var det, der skete der? Jeg blev indlagt. Jeg vågnede en morgen og havde abstrakt hovedpine. Vi har alle sammen nogle kar op i hovedet. Så har jeg et kar, der gik i stykker, da jeg var 12. Og så har jeg fået lagt et dræn ind. Og det dræn, det stoppede ligesom med at virke. Og jeg mistænker lidt. Det er en teori, jeg har. Det er fordi i sommer, jeg var ved at begynde at få sixpack. Det er begyndt, og det begyndte ligesom at stå rimelig skarpt for mig. Min krop er åbenbart ikke lavet til, at jeg skal have sixpack. Jeg kan dø af det. Det er farligt. Det er også verdens bedste undskyldning.